lige sidde, så jeg lige er klar. Take 25. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave januar favoritter, fordi at jeg har en masse favoritter i januar, som jeg sjovt nok har alle mulige andre måneder også. I den her måned har jeg faktisk sindssygt mange nye favoritter, som jeg ikke har set før, og jeg glæder mig sygt meget til at vise dem. Der er en del make-up favoritter, så hvis du ikke er make-up entusiast, så kan du lige så godt smut. Ej, der er i hvert fald rigtig mange fede ting, som også ikke make-up entusiaster kunne bruge og få brug af, fordi det er mange ting, som jeg har virkelig været behjælpelig med i januar, så jeg tænkte, at vi bare skulle tage at komme i gang. Jeg vil starte med alle make-up tingene, og så til sidst tage de få ting, som ikke er make-up. Nogle øjenvipper, jeg har været sindssygt glad for i januar, er nogle, som jeg har ville prøve sindssygt længe, som jeg så bestilte på Beauty Bay, og det er dem her fra Valour hedder det, som er lavet af mink. De ser sådan her ud, og det er lidt svært at vise jer dem. Jeg har haft dem på en video før, sindssygt flotte og helt vildt lækre på. Lidt svært at arbejde med. Jeg troede, de var nemme at arbejde med, men jeg synes, de er lidt svært at arbejde med. Men når man først lige lærer det, så er de skide gode. Næste ting, som jeg har været sygt glad for, er en ting, jeg har ville prøve sindssygt længe, den sidste måned, hvor jeg har hørt om den, og så købte jeg den i Sephora i København, og det er den her Makeup Forever HD, eller Ultra HD, concealer til under øjnene. Og den er sygt god, den lever op til alle mine forventninger. Man skal have en lille bitte smule på fingeren, og det går virkelig langt. Den er fantastisk, den her, det er et sygt godt produkt, og den er sindssygt god til sådan at dække. Og jeg har haft en del urenheder i januar, jeg ved ikke hvad der sker, men jeg tror det er sådan alt det der efter december-ish, har udfordret sig i min hud, hvilket er sygt mega træls. Og der har den her faktisk været rigtig god til at dække også, men også under øjnene. Og det jeg godt kan lide ved den, det er, at den er overhovedet ikke crease under øjnene, den er mega smooth at tage på, og den fordeler sig helt vildt nemt, og den er så god. En ting jeg også har været rigtig glad for i januar, er den her brow set fra MAC, som er deres, den hedder, som altid er det noget, jeg ikke kan sige. Bogule, hvis jeg siger det rigtigt. Men det er den her, som er sådan lidt, det er en kold aske, brunlig farve, kan man sige. Og der er rigtig mange, der er sådan, okay, der er glimmer i, det forstår jeg ikke helt, men det er overhovedet ikke noget, du ser. Den virker helt vildt godt, dog skal man være sådan lidt påpasselig med den, fordi der er sygt meget produkt på børsten, så jeg plejer bare lige at tørre den af. Men når det først er i, så holder øjenbrynene også sindssygt lang tid, altså hele dagen. Og jeg er så glad for den her brow setter, og jeg har, tror også, jeg har nævnt den for jer før. Jeg er i hvert fald stadig pisseglad for, at den har været glad for den i januar. Så har jeg været helt vildt glad for også en ny ting, som jeg har prøvet her i januar, som er den her Brow Wiz fra Anastasia Beverly Hills. Det er en, jeg har ville prøve rigtig, rigtig længe, fordi jeg har hørt en masse YouTubere snakke om den. Det er sådan en, jeg har haft en sådan en brow dims før, der fungerede på den her måde. Hvad var det for en? Max et eller andet. Hvor du sådan kører den op, og den er meget, meget tynd, og den er helt vildt nemt at lave sådan usynlige, eller hvordan kan man sige, fake øjenbrynshår med. Altså tegne dem selv, uden at det ser for optegnet ud. Og det er den helt vildt god til. Og der skal ikke særlig meget produkt til, og så har du dit øjenbryn fyldt ud. Og jeg tænkte sådan, at den hurtigt ville blive brugt op, den her, men det har jeg på fornemmelsen, at den ikke gør. Så det håber jeg ikke. Og jeg kom til at bestille to af den, så jeg har i hvert fald en til når jeg engang får den brugt op. En blush, jeg har været helt vildt glad for, hvilket kommer bag på folk måske, fordi jeg er ikke den store blushforbruger. Det er den her Milani Baked Blush, som hedder Luminoso. Luminoso, tror jeg. Og den er sådan en peachy farve, uden at være for, den er ikke sådan for peachy, den er sådan meget, meget naturlig, jeg ved ikke om I kan se den her på min hånd, og så har den noget glitter i sig også, og det kan jeg rigtig godt lide, jeg kan sygt godt lide de her. Jeg er helt vild med Milani's Big Blushes, det her er den første jeg har brugt, men jeg har, jeg synes bare, at de lever op til alle forventninger. De var sådan total hype, var det i 2014 eller sådan noget på YouTube, og de er sindssygt gode, og jeg er sindssygt glad for den. Også en ny ting, som jeg har ville have sygt længe i januar, har jeg så endelig anskaffet mig, det her Contour Kit fra Anastasia Beverly Hills, og min den er i farven Light to Medium. Det overrasker mig sygt meget, hvor lille det her er i virkeligheden, det her Contour Kit. Jeg troede, det var større, jeg ved ikke hvorfor, det havde jeg bare en fornemmelse af, men det er faktisk ret småt, altså det er en ret lille sådan kasse, det her. Jeg troede, den var sådan større, jeg ved ikke hvorfor, men det er fint nok, det fungerer rigtig godt. Det lå i hvert fald op til mine forventninger. Jeg var altid sådan, du ved, fordi alle snakkede om banana powder. Og så var jeg sådan, da jeg prøvede det, så var jeg sådan, ah, fuck, det fungerer slet ikke for mig. Så jeg tog den her ved siden af, den ved jeg faktisk ikke, hvad hedder. Havana, vanilla, something. Det er i hvert fald den anden puder, som der er her i, som er lyserød tone. Jeg er jo lyserød tone, så det er jo klart, den passer bedst til mig. Og den har jeg været sindssygt glad for til at sætte under øjnene, og bronzerne her i er også bare sindssygt gode. Så den her, det kit har jeg også været rigtig glad for. En anden ting, som jeg har været fucking glad for, at jeg brugte hver evig eneste dag, det er Becca's Champagne Pop, designet af Jaclyn Hill. Selvfølgelig kom jeg til at elske den her, det vidste jeg godt. Prøv, det her, det er det smukkeste ever. Jeg har den også på. Jeg har haft den på hver dag. Altså, det er det smukkeste nogensinde.
Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Altså, man kan ikke beskrive, hvor flot den her den er. Jeg er så glad for den, og har brugt den så meget. Blevet totalt interview highlighter. Det var jeg ikke før i tiden, men det er blevet. Det kan jeg lige love jer. En anden ting fra Anastasia. Der er tre ting med fra Anastasia, eller sådan noget. Er der ikke det? Som jeg har været sindssygt glad for, det er den her Dip Brow Pomade. Prøv at, jeg tror aldrig, jeg vil komme til at elske det her, for jeg er altid sådan lidt skeptisk med den. Men jeg har brugt den hver dag, siden jeg fik den. Hver dag, og så er jeg suppleret med Brow Wiz. Det er den her, det er sådan en gel, som altså, og da jeg fik den, så er jeg sådan, okay, den er way too dark for mig, den kan jeg slet ikke få til at fungere. Så prøvede jeg den, og den fungerer så godt. Den er så god, og den gør det bare så godt, altså dens arbejde. Man skal lige lære den at kende, fordi den er voldpigmenteret, og du skal slet ikke bruge noget produkt for at få hele din øjenbryn udfyldt. Men når du så endelig lærer den at kende, så er den helt fantastisk og gør virkelig sit arbejde helt vildt godt. Så den kan jeg helt klart anbefale, den her. Jeg har brugt den i sådan noget 14 dage nu, og du kan nærmest ikke se på den, at der er brugt noget produkt. Altså, og jeg har brugt den meget, kan man sige. Så jeg tror på, at den her den kommer til at holde i lang tid. Det sidste produkt, jeg har, som er make-up relateret, det er den her, jeg er på læberne, som jeg har voldbrugt, siden jeg har fået den. Og det er en liquid lipsticks fra Gerard, jeg ved ikke lige, hvordan man skal sige det, Cosmetics, og den her, den er i farven Iced Mocha. Den er så flot, den her. Det er den, jeg har på læberne. Jeg har fået sygt mange spørgsmål fra, hvor den er fra, og den er, det er den her, hvad det hedder, sådan en liquid lipstick, og jeg tror, I har hørt mig sige, at jeg gerne vil have fat i nogen, og så bestilte jeg nogen på Beauty Bay, og så tænkte jeg, hey, lad os lige prøve, og jeg er sygt glad for dem her. Jeg har bestilt 3 for det her Gerard, og det her, det er egentlig den eneste, jeg har brugt. Fordi at jeg har bare været totalt i love med det, udover det har jeg fået blåt hår. Hvilket jeg måske lige skulle nævne for jer, hvis I ikke lige havde set det. Det tænker jeg, I har. Men den har også fungeret helt vildt godt til håret, fordi den er kold farve. Jeg skal have det farvet om i morgen, så det har det første og sidste gang, I ser en snakkevideo, hvor jeg snakker med blåt hår, så nyd det. Men den er jeg sindssygt glad for, den her. De kan helt klart anbefales, de her Gerard, og den var ikke særlig dyr, af hvad jeg husker. Så den er jeg sygt glad for. Så skal vi videre til de få ting, som jeg har, som ikke er make-up. Og den første ting, det er den største favorit af alt i januar måned, også lidt før det. Og det er kokosolie. Det her, det er en økologisk kokosolie. Jeg har brugt kokosolie til så mange ting. Jeg har brugt kokosolie i mit ansigt. Det har fået mit ansigt til at blive meget mere smooth, meget mere blødt og meget mere hydrated. Jeg har brugt det til at blege mine tænder. Jeg har prøvet det 2 gange. Det er meget ubehageligt i starten. Man skal bare lige vente sig til det. Og jeg synes egentlig, jeg kan se en lille bitte smule forskel, selvom jeg kun har gjort det 2 gange. Man skal dog gøre det i 20 minutter, men jeg synes, det fungerer ret godt. Det dufter godt. Og det fungerer bare så godt, du kan bruge det som hårkur, du kan bruge det som ansigtskur, du kan bruge det som make-up-fjerner, du kan bruge det her til alt, og så koster det bare ingenting i din daglige super, i det daglige supermarked, du har i nærheden af dig. Jeg er så glad for kokosolie af den her opfindelse, og det er bare, jeg kan ikke sige andet end det er bare fantastisk. Man kan forresten også bruge det til madlavning, hvis vi vil have mindre fedt i ens mad. Jeg er også rigtig glad for, at jeg har bare lige taget en frem, den her, hvad hedder de her? Antibacterial hand gel, hand sanitizer fra Bath & Body Works, jeg tager lidt på her. Den her, den hedder, hvad hedder den? Winter Candy Apple. Og det er sådan en lille bitte en, som jeg bestilte med min lys, og jeg har været så glad for dem her. Jeg har haft dem overalt i min taske, over det hele. Og jeg er så glad for dem. De dufter så godt, og det frisker bare alt op. Man får så mange komplimenter på dem. Hvis I har nogen, og I bruger dem, så ved I helt klart, at man får komplimenter på dem. Jeg har i hvert fald fået sygt mange komplimenter på dem, og jeg er så glad for dem her. Og jeg troede, de blev brugt meget mere hurtigt op, end det gør, men det gør de ikke. Den har jeg stået i min seng, siden jeg fik den, og der er næsten ikke brugt noget af den, så jeg er sygt glad for de her hand sanitizers fra Bath & Body Works. Det sidste, som har været en favorit i den her måned, det er faktisk sko, og I tænker nok, hvad sker der lige her? Men det er faktisk mødesko, som jeg kalder dem. Jeg har fået en lille excuse for mig selv med hver gang, jeg skal købe en tøj eller et eller andet, og sige til mine forældre, jamen det er mødetøj, eller det er mødesko, eller det er mødelæbestift, eller det er mødehalløj. Og derfor så har jeg, jeg fik fat i dem her i Tyskland. Der var nede med min familie her for nogle uger siden, og de er fra Lloyd, og jeg tænkte, what? Okay, det er sådan et mandemærke, sådan nogle bryllupssko, som mænd bliver gift i, som har den her røde stribe nedenunder. Jeg har brugt dem her sindssygt meget, og det fede ved dem, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. De er spidse, jeg elsker spidssko, og jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men de er rødlige ude i spidsen, hvis jeg gør sådan her, måske. I kan fornemme det, og så er de også rødlige her på hælen. Så de er mørkerøde ude i spidsen og på hælen, og så er de ellers bare sort. De er så flotte, jeg er så glad for dem her, og de er helt specielle, og det er overhovedet ikke alle stil, men de er lige mig, og jeg er så glad for dem og har brugt dem helt vildt meget. Og så er de overraskende helt vildt dejlige at gå i, og de er mega spidse, og de ser ud til at være mega uncomfortable, men det er de faktisk ikke. Men i hvert fald så er jeg færdig med det her, så har jeg ikke flere favoritter, hedder det. Og jeg har haft, hvad? Hvor? Og det er mig. Du er nederen. Au, au,
Og du gjorde det der Felix sigt. Men i hvert fald, så har jeg ikke flere favoritter i den her måned, udover Felix lige var onsdagsfavoritten. Men ja, det er det onsdagsfavorit, ikke januarfavorit. Det skal lige understreges. Men tusind tak fordi I så med i den her video. Husk at følge mig på alle sociale medier. Instagram, Snapchat og Twitter. Og husk at tjekke min TikTok-channel ud også, hvor der kommer alt muligt ekstra materiale ud. Og så vil jeg gerne tilbage ind og sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!